Jeg skal på hospitalet i dag, for jeg skal opereres. Jeg er lidt nervøs, for jeg har ikke prøvet det før. Jeg skal være her et stykke tid, så jeg har taget min bamse med. Jeg må ikke spise og drikke. Jeg er lidt sulten. Men det er ikke så slemt, for jeg har fået lidt at drikke. Jeg har fået noget magisk tryllecreme på hænderne, så huden føles anderledes, hvor cremen har siddet. Men fingrene føles normale. Sygeplejersken giver mig et sejt armbånd med mit navn på. Mor og mig fik også en smart hat på. Og så lagde sygeplejersken et plastikrør ind i min hånd. De kunne give mig medicin og noget at drikke gennem plastikrøret. Nogle gange får man en pille, man skal spise. Det er nærmest ligesom et bolsje, der smelter ind i munden. Lægen kom og snakkede med mig. Hun var smadret sød. Hun spurgte mig, om jeg havde nogen rokketænder, om jeg har allergi og om, hvad jeg vejer. Lægen, der skulle operere mig, kom også og snakkede med mig og mor. Han hed Niels, men sygeplejersken kaldte ham for kirurgen. Jeg synes, han var rigtig rar. Da vi havde ventet lidt, fulgte mor og mig ned på operationsstuen. Inden på operationsstuen var der flere sygeplejersker. Nogle af dem havde mundbind på. Sygeplejersken spurgte mig en gang til om mit navn og om, hvornår jeg havde fødselsdag. Jeg fik en luftpude rundt om min arm, klistermærker på mit bryst og en klemme på min finger. Så kunne de nemlig måle, hvordan mit hjerte slår og hvor god jeg er til at trække vejret. Sygeplejersken puttede en luftmaske på mit ansigt, og jeg kunne selv vælge, hvordan den skulle dufte. Jeg valgte jordbærduft. Imens gav de mig sovevand i det lille rør i hånden. Det sidste, jeg kan huske, da jeg faldt i søvn, var, at jeg tænkte på min bamse. Imens jeg sov, passede sygeplejersken på mig og holdt godt øje med mig. Jeg mærkede overhovedet ikke noget, jeg sov bare rigtig godt. Det første, jeg husker, da jeg vågnede, var, at min mor sad ved siden af mig. Det var ligesom at vågne om morgenen. Da jeg var frisk, kunne jeg komme hjem, og jeg fik min nye bamse med.